Og husk den her. Og selvom vi sidder indendør, det kan være, der blæser noget snusk ind fra vinduet. Kære alle sammen, velkommen indenfor i mit virtuelle klasselokale. Jeg skal lige om lidt tale med Pernille Blume, og det har jeg glædet mig helt vildt meget til. Der sker også nogle andre spændende ting i den her live lektion. Vi skal se, hvor meget vi kan få engageret de unge, som ser med. Det her, det er jo et klasselokale, så det vil sige, at man trykker altså ned i kommentarfeltet og skriver sit spørgsmål, hvis man sidder med det mindste, man godt kan tænke sig at spørge os om. Skud ud endnu en gang til Soundbox, som sørger for, at jeg kan spille Nina Simone, hver gang I åbner op for det her. Det hjælper mig med at holde håbet op. SST.dk, der finder I alt information om corona. Og husk nu, I skal blive hjemme, ligesom vi gør nu, Pernille og jeg. Og så skal I bruge tiden konstruktivt og kreativt. Nu tilføjer jeg Pernille her til tråden. Tak fordi, at I alle sammen ser med. Læn jer tilbage og nyd den næste halve time i vores selskab. Hej Pernille. Hej så. Velkommen indenfor. Jo, tak. Tak fordi jeg må være med. Amrør, det må du. Og tak fordi du var så hurtig til at melde tilbage og sige, det vil jeg sgu gerne. Det betyder rigtig meget for mig. Prøv at høre, til alle, der lige er tunet ind nu, fordi I er kommet over fra Pernilles profil. Mit navn er Jonas Risvig, og jeg er filminstruktør. Og i de her dage, der prøver jeg altså at hjælpe unge mennesker med at bruge tiden lidt konstruktivt og kreativt derhjemme. Og det gør jeg ved at invitere en masse spændende mennesker her ind i vores virtuelle klasselokale og tale om kreativitet, skabertrang, det at bruge sig selv til at gå med en passion, gå med en drøm, og det du er bare et mega godt eksempel på, Pernille. Prøv at høre, jeg vil lige sige noget først til alle de unge, der ser med, inden vi går i gang. Vi vil rigtig gerne have, at I melder ind og engagerer jer hernede, og Adidas har været så mega optur at give et gavekort på 2.000 kroner til en tilfældig, hvad skal man sige, bidragsyder i vores håndsoprækning hernede. Det er så vildt, at de gerne vil være med til at støtte op omkring det her. De støtter jo både Pernille, men de støtter altså også det her projekt nu, og håber, at I vil blive hjemme sammen med os. Så det vil sige, alle unge mennesker, ned og skriv jeres spørgsmål, så trækker vi lod bagefter, I får direkte besked. Velkommen til. Nå, Pernille, prøv at høre. Lad mig lige høre OL og alt muligt. Jeg tror hellere, vi må starte der. Hvad sker der lige i dit liv lige nu? Ikke så meget. Meget, meget og lidt. Lige pt. Er OL blevet rykket. Det er blevet udskudt med, hvad vi tror er cirka et års tid. Så forhåbentlig bliver det til sommeren 2021, at OL vil løbe af stablen. Ja. Men det er faktisk stadig usikkert endnu, hvornår OL kommer til at blive afholdt. Så lige pt. Så sidder jeg egentlig bare derhjemme, eller i min kærestes lejlighed. Jeg er strandet i Sydfrankrig, i Marseille. Ja. Ikke det værste sted at være strandet. Nej. Så vi holder os lidt i gang med noget hjemmetræning, og meget hjemmetræning foregår også bare i sofaen foran tv'et. Ja, okay, det er også godt. Altså. Ja. Ej, jeg vil sige, det er sgu lidt demotiverende, det ikke at have noget at træne frem mod. Det er virkelig en underlig følelse at skulle stoppe en næsten 4-årig lang proces frem mod et stævne, man har set frem til. Hvad gør man helt praktisk? Drosler man så ned nu og venter på svar, eller siger man, okay, lad os køre videre i samme tempo, indtil vi ved noget nyt? Altså. Ja, altså, det er lidt svært at køre videre, fordi vi kan jo ikke, komme til poolen og træne. Okay. Så meget af træningen foregår i badekarret herhjemme. Ja. Ej, men det for os svømmer, der er det simpelthen så vigtigt at kunne være i poolen, fordi det jo bare er et andet element, så det er noget, vi ikke er vant til at være i, så derfor så vil svømmerne altid gerne være rigtig meget i poolen, fordi vi snakker om det, der hedder vandføling. Og det har man bare ikke mulighed for lige nu, så jeg tror, målet er ligesom at sænke den proces, som hedder, at man simpelthen kommer ud af form. Fordi det er helt naturligt lige nu, at man vil komme til at træne mindre, og man vil komme lidt ud af form. Men man prøver simpelthen ligesom på at sætte farten ned på den proces. Så lige nu er det egentlig bare sådan vedligeholdelse af den form, man nu engang kan prøve på at holde. Så meget af det er sådan hjemmestyrketræning, lidt yoga, lidt sådan cirkeltræning, og så er det det. Jeg løber ikke. Jeg kan overhovedet ikke finde ud af at løbe.
Det har jeg ikke engang tænkt mig at prøve på at begive mig ud i det, fordi det, jeg ved, det ender ved en skade. Ja. Nå, vi prøver, alle skal lære et eller andet måske i de næste to uger. Ja. Vil du ikke prøve lige at tage os med tilbage, for nu sidder du så i Frankrig, og OL er blevet aflyst. Hvad skete der i dit liv, hvis du går sådan 10 år tilbage, og du var en ung pige, som begyndte at finde ud af, at det her med at svømme, det kunne i virkeligheden måske godt være det, jeg skulle bruge en ret stor del af mit liv på? Faktisk lige præcis 10 år siden, bliver det nu, der valgte jeg at rykke fra min klub, hvor jeg normalt træner, til det nationale træningscenter, hvor de bedste af de bedste svømmere træner i Danmark. Og jeg valgte simpelthen at tage det ryk, fordi at jeg følte, det var en nødvendighed i forhold til at nå det mål, som jeg havde, og det var et OL. Var det allerede det der? Det var det faktisk. Jeg husker tydeligt, at jeg så OL i 2008, og jeg kan huske, at det OL gjorde, at jeg tænkte, det vil jeg gerne med til en dag. Jeg havde ikke lige tænkt, at det skulle være 4 år senere. Jeg tænkte egentlig nærmere, at det ville mit første OL være i 2016. Men da jeg rykkede til det nationale træningscenter i 2010, så gik tingene bare lige pludselig rigtig hurtigt, og jeg satte mig for, at det var den vej, jeg gerne ville gå. Jeg havde taget en beslutning om det. Og så var der ligesom ikke rigtig noget, der kunne stå i vejen for det. Det var faktisk meget, meget svært, fordi det faldt lige oven i, at jeg startede i gymnasiet. Så jeg startede på det nationale træningscenter og i gymnasiet, og det var en stor omvæltning for mig. Hvordan fanden balancerer man det? Ja, det, jeg vil så sige, det første halve år, det var et stort kaos for mig. Det at ligesom skulle falde til med nye mennesker i en ny klasse, og skulle falde til inde på det nationale træningscenter, hvor folk var en del ældre end mig, var meget, meget svært. Men jeg havde meget, meget stor opbakning fra min familie. Især min far blev jo min egen personlige taxachauffør, så at sige. Hentede mig fra skole, bragte mig til træning, bragte mig hjem igen. Men altså de dage, hvor man står op der klokken 5:30 for så at tage til morgentræning klokken 6, den er hård, og så skulle i skole klokken 8 og så have timer ind til klokken 3:30, og så direkte til træning, de dage, de ødelagde mig fuldstændig. Og jeg startede på Marie Kruses gymnasium, og så flyttede jeg faktisk til Falkonergården, som har Team Danmark-klasser, hvor det kun er atleter. Så de har en helt speciel Team Danmark-ordning, hvor man ligesom møder senere end 2 af dagene, og har tidligere fri. Så det hjalp virkelig, virkelig på sådan hele min, hvad skal man sige, min skoleperiode, og også min træning inde på det nationale træningscenter. Er der nogle af de tider der, jeg ved godt nu, det er jo det, det kræver også at gå efter den drøm, som du også har kæmpet for, arbejdet så hårdt for, men i de år der, var der også tidspunkter, hvor du havde svært ved at, hvad skal man sige, at lave den der prioritering. Jeg forestiller, at man må vælge nogle fester fra, og man må også vælge nogle sociale sammenhæng fra, og i dag er det nok nemmere for dig, ikke? Fordi nu er du voksen, og nu kan man se, nu har man været til OL, nu forstår man godt, hvad det kræver, men da du stod dengang, var der perioder, hvor du var sådan, havde lyst til at smide det hele over styr? Ja, det ja og nej. Jeg tror, at folkeskolen på en eller anden måde gjorde, at jeg havde lidt nemmere ved egentlig at koncentrere mig om træningen. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor det var sådan for mig. Men da jeg startede gymnasiet, der var det sværere, fordi meget gymnasietiden handlede ligesom om, at det var der, hvor man begyndte at være lidt ældre, og man rent faktisk kunne gå til fester og tillade sig at gå til fester og drikke lidt og prøve det af, og også bare sådan, altså fyre, de blev lidt mere spændende, og hele det der sådan gymnasieliv, som jo er på de danske gymnasier, hvor man jo ligesom, altså man har jo fredagscafé og alt det der. Det synes jeg godt kunne være lidt svært, fordi min træning tillod slet ikke, at jeg kunne de ting. Og jeg havde også en træner på det tidspunkt, som ingen forståelse havde for, at man havde behov for det sociale samvær, også i gymnasiet. Så jeg havde rigtig, rigtig svært ved at balancere det, og jeg endte faktisk med nærmest at totalt skære det ud af mit liv, hvilket at jeg den dag i dag fortryder faktisk en del. Og jeg droppede faktisk også ud af skolen af gymnasiet i 2012, hvilket
var kun på grund af svømningen. Ja. Og da jeg startede igen, der havde jeg ligesom taget en beslutning om, at jeg ville dyrke gymnasielivet en lille smule mere. Jeg ville tillade mig selv at vælge nogle fester, nogle ting, som jeg virkelig, virkelig gerne ville være med til, som jeg ikke ville gå glip af. Og så ville jeg nyde dem fuldt ud, og så måtte det ligesom koste lidt på den anden side. Yeah. Men det var vigtigt for mig at finde min balance i, hvordan jeg kunne håndtere både min sport og være glad for min sport, men også kunne håndtere det sociale liv og have et godt liv på studiet, fordi jeg er sikker på, at jo bedre man har det på sit studie, jo nemmere har man det faktisk også ved at tage til træning, fordi man nyder det bare på en anden måde. Det føles ikke som sådan en offring, man gør. For jeg tror, når det er, at man begynder at ofre for mange ting, og bare ordet ofre, det har bare en negativ ladning. Ja. Prøv at høre, det er virkelig interessant, det du siger. Jeg vil også lige sige til dem, der lige er tunet ind nu. Mit navn er Jonas Risvig, og jeg er filminstruktør. Overfor mig sidder Pernille Blume, og vi taler altså om, hvordan man når nogle af sine mål, og hvordan man kan bruge tiden derhjemme nu, konstruktivt og målrettet. Så vi forhåbentlig kan komme ud på den anden side med masser af energi og initiativer til at komme hurtigt videre. Og der er vildt mange, der stiller mega gode spørgsmål. Det skal I bare blive ved med, fordi Adidas har været så søde, at de honorerer altså med et gavekort på 2.000 kroner til en tilfældig af dem, der stiller spørgsmål herinde. Og det er altså til de unge, så hvis der sidder voksne derude og smider 80 spørgsmål ind, vi sorterer dem altså fra. I må gerne lytte med. Den går ikke. Den går ikke den her gang. Det her, det er altså til de unge derude. Og Pernille, noget som rigtig mange spørger om, som vi jo egentlig også lidt var inde på før, at det her med, at svømning, det kræver jo virkelig en selvdisciplin, som meget få mennesker kan forestille dem, at kan tillære sig selv uden hjælp fra nogle professionelle trænere, for eksempel. Da du var helt ung, var du født med den der disciplin til at arbejde så målrettet, eller var der nogen, der skulle ind og sige, sådan, det er sådan her, du skal gøre det? Ej, det vil jeg sige, jeg har aldrig været født med disciplin. Nej. da jeg startede med svømning, og da jeg ligesom begyndte at bevæge mig opad i rækkerne. Jeg tror, jeg har altid været lidt for meget et legebarn, som på den måde ikke har passet helt ind i svømningens verden, fordi svømning har i hvert fald været, er ikke så meget længere, men har været meget sådan en altså sort på hvid sport. Altså man gør virkelig, hvad der bliver sagt, og du spiller ikke spørgsmål, og du hopper bare ned i vandet fra en meget, meget ung alder, og så træner du bare derudad, som om altså, at du skulle til OL næste år, selvom du måske kun er 9 år gammel. Så jeg har aldrig rigtig sådan mentalt passet ind i svømningens verden, vil jeg sige. Heller ikke, da jeg var yngre. Så jeg vil sige, at min vej frem mod toppen har bestemt ikke været, fordi at jeg har fulgt alle reglerne. Fordi jeg har svømmet alle de kilometer, der skulle svømmes. Det har været udelukkende på grund af sjov, leg, kreativitet og nysgerrighed for mig. Ja. Jeg har været så heldig af mine yngre år, og jeg egentlig har altid været en ret bestemt lille dame. Så når jeg havde sat mig noget for, og jeg virkelig mente noget, så mente jeg det. Og så var der ikke nogen, der skulle stå i vejen for mig. Og det var også i forhold til, hvis jeg havde behov for bare ikke at træne, eller gå op af vandet og lege, eller andet, så havde jeg besluttet mig for det, og så var der ikke nogen, der skulle sige til mig, at jeg skulle hoppe ned og svømme videre. Ja. Fordi det fik de ikke lov til. Så jeg har nok altid været den lidt irriterende svømmer. For mange af dem, som altid lå og trænede virkelig, virkelig hårdt og dedikeret og så videre, fordi at jeg havde en helt anden tilgang til tingene. Men jeg tror stadigvæk på den dag i dag, at de unge svømmere især, eller dem, der bare gerne vil dyrke sport, ikke om det er svømning eller en helt anden sport, det er så vigtigt at holde legeelementet i live og blive ved med at have det sjovt, så det bliver for seriøst for tidligt, fordi det skal det tidsnok komme til at være, når det er, at man ligesom når, hvad skal man sige, op i de store rækker, hvor vi snakker EM, VM og OL. Men indtil da, der er det vigtigt bare hele tiden at forholde sig nysgerrig på sin proces, og på sporten, og på sig selv, og hvem man egentlig er som person, og ikke dømme en selv for hårdt, eller sige, jeg skal være på den her måde, jeg skal gøre, hvad der bliver sagt, jeg skal gøre alt, hvad det er, de andre gør. Og det er ikke for at sige, at I skal sætte jer imod trænerne altid eller noget. Der sidder så en masse trænere nu, der tænker, hvad fanden er det, hun siger til de unge mennesker? Nej, det er godt, du siger det. Det er godt, jeg du siger føler bare, at det er vigtigt, at man husker på at være ikke decideret kritisk, men altid være nysgerrig. Jeg vil bruge ordet nysgerrig både på sig selv, sporten og på træneren. Man må godt stille spørgsmål. Man må godt forstå tingene til bunds. Man må også godt være anderledes end nogle af de andre. Man må godt have større trang til leg end nogle af de andre.
sådan er det bare. Der vil altid være forskellige atleter i sportens verden, og der er ikke en ting, at der er ikke en måde, der er mere rigtig end den anden. Nej. Det synes jeg er helt vildt godt sagt, og jeg kan se, der kommer hjerter op, og det betyder, at folk de connecter med det, vi snakker om nu. Der bliver også spurgt her, og jeg havde faktisk en hel masse spørgsmål selv, men når nu folk stiller så mange, så synes jeg bare, vi skal hoppe lidt rundt i dem i stedet for. For jeg vil også opfordre folk til, at der findes jo allerede en række artikler med dig, og en masse sådan gode steder, man kan søge hen, hvis man gerne vil læse meget mere konkret omkring det at være svømmer, og også din karriere til, op til OL, hvor du vandt guld. Men vi prøver lige at dykke lidt mere ned i det der lag, hvor du var ung og usikker, og ikke vidste, hvad der skulle ske. Og der bliver spurgt her, sådan, hvad... Har du nogensinde ramt muren sådan for alvor, hvor motivationen den virkelig kom på en prøve? Og i så fald, hvad har du gjort for sådan at få dig selv op igen? Ja, det har jeg. Jeg ramte muren i 2012 allerede, efter OL, mit første OL. Ja. Og jeg prøvede at gøre en masse ting for at få min motivation op, og mange af de ting, jeg gjorde, var... rejse til udlandet, prøve nye trænere, prøve nye træningsmetoder, nye steder. Var det fordi, du tvivlede på dig selv? Ja, lige præcis, fordi jeg tvivlede på mig selv. Og det, jeg fandt ud af i den proces, fordi det endte med, at jeg stoppede med at svømme, fordi jeg stoppede med at svømme i slutningen af 2015, og i starten af 2016 holdt jeg pause. Og det er mange, mange år at gå uden motivation og uden at virkelig ville det og tro på sig selv. Men det, jeg virkelig erfarede i den proces, det var, at lige så meget som jeg prøvede på at kigge udad til at skifte, hvad skal man sige, mit ydre miljø, så glemte jeg virkelig at kigge indad og finde ud af, hvad der egentlig var inde i mig, der gjorde mig motiveret. Hvad var det, som jeg kunne bidrage med, der gjorde, at nogle ting det ændrede sig. Jeg havde en idé om, at jeg kunne finde motivation udefra, fra en ny træner, fra et nyt sted, fra et nyt svømmehold, for nye metoder at gøre tingene på. Men jeg tror, at jeg glemte fuldstændig egentlig mig selv i den proces, så det virker ikke, at man leder, i hvert fald hvad jeg har erfaret, så virker det ikke for mig, at jeg leder efter motivation ude for mig selv. Man virkelig sådan sætte sig ned og, hvad skal jeg sige, skabe sit eget lille univers. Hvis nu der var, at der var ingen regel, altså hvis der ikke var nogen regler, og der ikke var noget, som hedder, at du skal træne så mange ting, eller så mange mængder, eller du skal gøre det her. Hvis der absolut ingen regler var for noget, hvordan vil verden så se ud? Og så skabe det derfra. Og det var det, jeg gjorde i 2016. Det var virkelig at skabe mit eget univers, uden nogen som helst regler, uden nogen, som havde fortalt mig, at det er sådan her ting, der skal gøres, hvis det er, man gerne vil blive en god atlet. Fordi for mig så var det ligesom det første step var ikke at få resultater, det var faktisk at finde glæden igen, at det er det absolut første step, og så resultater bliver fuldstændig ligegyldige, fordi man kommer ikke til at få resultater, jo mindre man har glæde ved sin sport. Så jeg fandt ligesom min glæde og min motivation ved at ligesom skabe mit eget rum, mit eget univers, og finde ud af, hvad er det for nogle ting, der jeg synes der er mega fede, hvordan kan jeg inkorporere det, hvordan kan jeg skabe mit liv på den her måde, og så må jeg se, om resultaterne kommer. Og lige præcis i mit tilfælde, altså, så fik jeg jo det absolut største bevis for, at det virker, fordi jeg vandt faktisk et OL. Så altså, virkelig, altså, sæt jer ned, lav en planche eller noget, vær kreativ, skriv tankerne ned, og så bare tænk totalt uden for boksen. Findes ikke nogen boks, det er en illusion. Så den Pernille, som du beskrev lige før, der var hende, der gik op af vandet, når hun ikke gad at svømme mere, og hende, som gjorde, hvad hun ville, da hun var ung, det var lige pludselig hende, som havde svært ved at blive voksen midt i den der periode i virkeligheden. Det var hende, du skulle finde frem igen. Lige præcis. Det var netop hende, som var lidt ligeglad med, hvad alle andre gik og sagde og gjorde osv. Altså, der er noget virkelig, virkelig smukt, hvad skal man sige, ved både børn og unge mennesker, fordi de er ikke på samme måde præget af så mange sådan, komplicerede foranstaltninger i forhold til begrænsninger. Der er bare en lidt anderledes lethed, og jeg vil nok også endda kalde det lidt naivitet, selvom det lyder negativt præget, men det er det ikke. Fordi at unge mennesker og børn især forholder sig langt mere nysgerrige og har langt større tiltro til, at alting kan ske.
Hvor voksne mennesker er lidt mere, du ved, der, de har oplevet for mange ting, og har prøvet for mange ting, som ikke har lykkes osv., så derfor så bliver det lidt mere sådan, ej, jeg skal gøre det her, det her, det her, for at kunne nå i mål med det her. 2+2 skal kunne give 4. Helt klart. Men hvis der sidder nogle svømmer derude og lytter med, har du nogle konkrete metoder, du bruger i dag for at få den der pige, du var, dengang du var helt ung, og som du stadig er, op i din, i, hvad skal man sige, i dit arbejde som svømmer, hvor du bliver nødt til at nå nogle mål, og du bliver nødt til at, og du har også et hold omkring dig, som der har nogle ambitioner på dine vegne og sådan noget. Er der nogle redskaber, man kan tage i brug, som svømmer til sådan at mobilisere det en lille smule? Ja, det synes jeg. Altså, det må godt blive nørdet, det her. Det må godt blive mere nørdet. Altså, jeg bruger meget sådan en visualiseringsteknik. Altså, hvis det er, at jeg gerne vil være god, for eksempel til et løb eller noget andet, man kalder, i svømning, der kalder man det et løb, når man skal svømme. Så sætter man simpelthen ned og visualiserer, hvordan jeg gerne vil have, at tingene skal være. Ligesom jeg kan visualisere, hvis jeg gerne vil lære at stå på hænder. Så kan jeg sætte mig ned og seriøst og mærke efter i kroppen, hvordan det føles, hvilke nogle muskler, jeg skal bruge. Hvordan det føles at have benene oppe og hovedet nedad og så videre. Alle de ting, det gør faktisk, at jeg har lettere ved at udføre det i det, hvad skal man sige, i det virkelige liv. Fordi hjernen kan ikke kende forskel på, hvad der er virkelighed, og hvad der ikke er. Og hvad der er sket, frem for hvad der ikke er sket. Fordi man kan faktisk træne sin egen hjerne til at tro, at noget er sket, selvom det ikke er sket. Undskyld. Og hvis det handler om at finde mit legebarn frem igen, jamen så er det nogle gange for mig ikke altid at gå til svømning, fordi svømning for mig efterhånden er blevet så et professionelt sted. Det kan sagtens have noget at gøre med vand, men altså det lyder måske mega dumt, men det kan være sådan noget med, okay, hvis der er noget at gøre med vand, så er det spille vandpolo, hop for vipper, lave mærkelige ting og sager, skubbe hinanden i vandet, lave et eller andet sjov ballade, der får den der sådan, okay, det er faktisk fedt igen at være til træning. Lav nogle mærkelige ting, gå ud og lave noget andet sport også. Det kan også godt være, at hvis jeg går ud og laver noget andet sport, hvis jeg spiller badminton, jeg kan her godt lide at spille badminton, jeg synes, det er mega sjovt. Så går jeg ud og spiller badminton eller et eller andet, fordi jeg kan mærke, at jeg får, hvad skal man sige, mit konkurrencegen op igen. Jeg kan mærke den lyst, men jeg kan mærke det på en positiv måde. Det er sjovt for mig. Det er uden, hvad skal man sige, forventninger og uden sådan, uden nogen, der dømmer om, hvordan jeg lige skal gøre sådan, om jeg lige skal rykke lidt på mit håndled, eller om jeg skal slå det hårdere. Jeg er bare helt tilbage til start, hvor det bare handler om lysten, og det at have det sjovt, og det at være nysgerrig. Ja. Det er i virkeligheden nogle ting, som der også er folk, der har noget, der skriver, som er spændende, hvad skal man sige, at adaptere til andre fag, uanset hvad man laver, så den der målrettighed, og det med at sætte sig selv mål, er jo virkelig noget, som alle kan lære af, uanset om man sidder på en uddannelse, eller man sidder i job, eller man drømmer om at blive det ene eller det andet. Er der nogen, hvad skal man sige, hvad er du mest stolt af, at du har insisteret på at lære dig selv, også sådan i de unge år? Er det det der med sådan, at når først vi ruller her, så skal du også være fokuseret, eller er der nogle ting, du sådan har med i bagagen, du er ekstra, ekstra stolt over? Eller hvad kræver det at blive elitesvømmer, kan man også spørge? Man har jo det ordsprog, der hedder, man kan, hvad man vil. Og det er også rigtig nok spørgsmål, er bare, hvad er det, man gerne vil? Og hvis man finder ud af, hvad det er, man gerne vil, så kan man alt. Man skal bare kunne ville tingene. Og med at ville tingene, så skal det være med en åbenhed. Jeg tror ikke på, at man kan forsere noget igennem. Jo mere man forserer, jo mere låst bliver man også. Jeg tror noget af det, jeg er allermest stolt over at have lært, det er, og det kommer til at lyde mega kliché, men det er egentlig at lære mig selv at kende, lære mit egen kompleksitivitet, lære at rumme mig selv, lære at forstå mig selv, lære at være okay med den person, jeg er, og lære at være okay med, at jeg ikke er ligesom alle andre. Jeg behøver heller ikke at være ligesom alle andre. Jeg er vokset op i et miljø med kæmpe stjerner rundt omkring mig. Jeg har altid været yngre og været the underdog, og har altid skulle se op til dem. Og et eller andet sted i mit hoved havde jeg altid haft den tanke, at jeg skulle være ligesom dem. Men det behøver man ikke. Ligesom folk behøver heller ikke at være ligesom mig overhovedet. Men man kan godt blive inspireret af folk. Og så kan man finde sin egen vej. Og jeg tror, det er det, som for mig har været det, jeg har været allermest stolt over i forhold til mig selv. Det er stadigvæk at turde gå min egen vej, turde lytte til mig selv, turde tag den rejse ind til at forstå mig selv,
og hvad jeg gerne ville, og gøre de ting, som jeg ligesom troede på, selvom at jeg havde nogen omkring mig, som var verdensstjerner, og som gjorde tingene på deres helt egen måde. Man skal bare huske på, at selvom nu havde jeg mange, mange rundt omkring mig, som var virkelig, virkelig dygtige til noget, men alle dem gjorde faktisk tingene på meget vidt forskellige måder. Og ja. det gjorde, at jeg ligesom forstod, at der er ikke nogen opskrift som er til succes. Opskriften er, at man lærer at forstå sig selv. Man har nogle ingredienser, og hvis man mangler nogle ingredienser, så må man prøve på at gå ud og tilegne sig de ingredienser, for så at kunne proppe ned i sin opskrift. Ja. Det er mega sejt sagt det der. Jeg tror også, det er sådan en... Det er nogle gange også noget, det, selv du siger, det lyder som en kliché, nogle gange kan noget jo også være så banalt, at det også bare er til gengæld af sandheden. Og nogle gange har man brug for at høre den fra nogen, som man følger eller ser op til for at høre den. Om det er faktisk det, det betaler sig at arbejde hårdt. Jeg tænker sådan på, Pernille, kan du huske, da du var barn og stadigvæk svømmede, synes det var sjovt, men slet ikke havde en tanke om, at det her en dag kunne blive til dit liv. Hvor gammel var du der? For vi snakkede om før for 10 år siden, men hvis man så tager 10 år længere tilbage i tiden, hvad skete der der i dit liv? Var det der, du begyndte at svømme? Jamen, jeg begyndte at svømme, så vidt jeg husker, da jeg var 6 år. Måske lige lidt tidligere. Og det var egentlig bare, før jeg skulle lære at svømme. Jeg gik til alle mulige forskellige sportsgrene, fordi jeg elskede at lege. Jeg troede aldrig, jeg skulle blive svømmer. Jeg havde vand, og jeg havde koldt vand især. Og jeg har altid været en frossen pind, så jeg troede aldrig, jeg skulle være svømmer. Jeg troede altid, at jeg skulle være noget meget mere kreativt, sådan, det ved jeg, kunstner eller et eller andet. Og have intet med svømning at gøre, eller sport for den sags skyld. Det var lidt, det har været lidt en spøjs ting for mig egentlig, sådan at nå hertil og så blive svømmer. Ja. Men sådan igennem min sport, der var det bare ren og skær leg, især uden for sporten. Altså, jeg gik på nogle hold, hvor især i mine yngre år, vi havde et godt sammenhold, og vi havde videoaftener og så videre, hvor man jo blev op hele natten og spiste pizza og alt muligt andet, og spillede Guitar Hero og Mario Kart og så videre. Ja. Så det var bare ren og skær leg, skole og leg. Jeg tror, vi skal prøve også at tage lidt ind i noget, som jeg synes, man godt kan lave en parallel til. I virkeligheden det her med, når du så står til et stævne, eller til en dag, hvor du skal ind, for eksempel performe til OL, eller til noget, der er lige så stort og lige så vigtigt for dig. For mange unge kender man jo den følelse fra, når man skal til en eksamen. Jeg ved godt, det kan lyde helt banalt, men det der med, sådan, nu er du bare dig selv alene i verden, og om lidt står der en censor og en lærer, og du kan græde nok op af din mor og far, men de kan ikke gå med dig ind i det der lokale, og du skal på en eller anden måde lære at fokusere, der er vildt mange, der får eksamensangst og bliver nervøse. Og det kunne også være, at man skulle spille en koncert en dag. Ja, hvad gør du i løbet af sådan en dag helt konkret, når du skal ind og præstere? Hvad går der igennem dit hoved? Er der noget, du kan lukke af for, og er der nogle tankemønstre, du sætter i gang for at kunne være forberedt? Ja, altså nu skal jeg lige sige, at jeg har aldrig været god til eksamener i skolen. Jeg har altid været mega nervøs. Jeg ved ikke, om jeg kan give de bedste råd i forhold til sådan skole, men jeg kan i hvert fald relatere til i forhold til min sport, når det er, at jeg skal ind og præstere, fordi det er lidt det samme. You got one shot. Du er alene. Der er ikke nogen træner, der står og holder dig i hånden, når du går op på skamlen. Der er kun dig selv, du skal stole på, og du skal turde tage nogle chancer. Men det er den samme følelse. Men det, jeg altid husker på, det er, at jeg kan det, jeg skal. Jeg har ikke lavet andet end at træne, eller læst, til det her. Så den eneste måde på, at det egentlig kan gå galt, det er jo, at ens egen hjerne går ind og spænder ben for en, fordi man simpelthen vælger at tro på, at det værste kommer til at ske. Ja. Og man skal bare huske på, at det i forhold til fokus, hvis man hele tiden holder fokus på, hvad skal man sige, frygten og angsten for, at det kommer til at gå galt, så er det faktisk også som regel den vej, det går. Og hvis man så skifter fokus på kun de positive ting, de ting, man gerne vil osv., så er det også den vej, det går. Det er meget, meget, meget simpelt. Ja. Men der er mange, som går ind til eksamen for eksempel, og så skal de trække et spørgsmål. Og de bliver ved med at sige, det eneste, jeg kan trække, det er det her. Og hvad sker der? Alle trækker det spørgsmål, de ikke vil trække. Vi kender det alle sammen. Ja. Jeg har været der milliard gange.
det er bare, der er et spørgsmål, jeg ikke vil trække, det eneste, jeg ikke har læst op på, alt andet har læst op på. Det eneste, jeg kan tænke på, det er det spørgsmål, jeg ikke vil trække, og jeg trækker selvfølgelig det spørgsmål. Ja. Men man på den måde, så har man, holder man stadigvæk fokus på, ja. Men jeg prøver faktisk ikke. Så man har jo faktisk ikke skiftet sit fokus til de ting, man gerne vil. Så man skal bare huske på, at det kan også trick en, at selvom man tror, at man har fjernet sit fokus fra de ting, man ikke vil, så holder man så meget fokus på at holde det ude, at man faktisk stadig har glemt at holde fokus på de ting, man gerne vil, de ting, man gerne vil opnå, de ting, man ved, man kan. Så jeg sådan, mit råd af et eller andet sted, det er, bliv ved med at holde fokus på de ting, I gerne vil, bliv ved med at holde fokus på de ting, I godt kan, og bliv ved med at holde fokus på det spørgsmål, som I gerne vil trække. Kun hold fokus på de ting, I gerne vil, de ting, I godt kan, og stol på, at det så kommer til at gå den retning, fordi I har jo i princippet beviset på, at når det er, I ikke vil trække et spørgsmål, så rammer I altid det spørgsmål. Ja. Så det er jeres bevis på, at andet også godt kan lade sig gøre. Ja. Jamen, det giver total god mening. Er der nogen, der er sådan meget specifikt spørgsmål, der vil med at poppe op? Jeg tror især, at det må være nogle svømmere, der spørger om det. Har du nogle ritualer i forhold til det her med at gå til konkurrencer, som du selv praktiserer? Sådan, det må også godt blive nørdet. Er der et eller andet i opløbet op til en dag, eller sådan noget, som du gør for at forberede dig? Nej. Nej. jeg tror, jeg er blevet spurgt om det spørgsmål, vi har gang igennem min karriere, og jeg tror, at de fleste et eller andet sted har en form for et ritual. Og ritualer kan være så fine at have, og være super at have den der lille ting, man lige skal dutte eller gøre eller noget, for at føle, at sådan, det markerer, at jeg er klar. Jeg tror, i stedet for ritualer, så har jeg bare sådan en gennemgang af ting, jeg skal kunne gøre. Altså sådan, jeg har en plan for, hvordan tingene ligesom skal forløbe. Og så prøver jeg så vidt muligt at forholde mig til den her plan, men altid klar på, at planen godt kan ændre sig i tilfælde af... Lige pludselig er der ske noget udefra, som gør, at tingene ændrer sig. Ja. Men jeg prøver faktisk lidt at undgå det med ritualer. Det har jeg besluttet mig for at gøre, fordi at jeg havde på et tidspunkt et ritual, som gjorde, at hvis jeg ikke nåede at gøre det ritual eller et eller andet, så var det ligesom om, så kunne jeg ikke svømme. Så det blev sådan næsten helt min egen sådan hemsko, som om jeg fik spændt lidt ben for mig selv. Ja. Så jeg besluttede mig for, at det var ikke godt. Og derfor så har jeg ligesom boykottet ritualer. Klart. Men jeg tænker, en vigtig ting også at tale om, Pernille, er også det der med, når man lever af noget, som du gør, hvor det handler så meget om, at du præsterer. Det er dig, vi håber på, det er dig, vi hæpper på, og for dig selv tænker, at kravene og forventningerne og ambitionerne er endnu højere, end vi andre kan forestille os. Og det må det altid have været for dig, også i forhold til i dag, at kunne være elitesportsudøver. Der er mange, og det er ikke engang, fordi det kun er piger, der er mange piger og drenge, som jo også knækker nakken lidt på det der med at have kæmpe ambitioner til sig selv, når det så går galt. Og jeg tænker, du må have oplevet nogle gange at have været enormt sur på dig selv, eller enormt skuffet, og så alligevel skulle finde den der glæde op, mens andre har klappet dig på ryggen og sagt, ej, det gik mega godt, tilbage at træne, så vinder vi næste gang. Hvordan fanden dealer man med det, uden at få et lavt selvværd, eller uden at skille sig selv for meget ud? Ja, fordi man skal bare huske på, at man er jo et eller andet sted sin værste fjende. Så det med ambitioner, især i forhold til mig, altså jeg ved, at hele Danmark har forventninger og ambitioner på mine vegne, men altså tog jeg 15 forskellige mennesker, så ville de nok alle sammen svare noget forskelligt, så det er svært ligesom at gøre alle glade på den front. Og jeg ved, at der er ikke nogen, som kommer til at kunne mærke mine egne ambitioner og forventninger til mig selv, og det er dem, der er vigtigst. Det er så også dem, der er hårdest. Ja, jeg har stået i den situation nu et par gange, hvor jeg er blevet nummer 4 til et VM, eller til et andet stævne med 1/100. Jeg ved ikke, om folk forstår, hvad 1/100 er, men jeg vil fortælle jer, at det er umuligt for mennesker at forstå, hvad 1/100 er. Det er så lidt, at det er uhyggeligt. Det er en mega, mega nederen følelse for sit liv. Det er lort. Yeah. Og det er klart, at lige efterfølgende, der er jeg fuldstændig nede, og jeg er negativ, jeg er sur, og jeg er i dårlig humør, og alt føles ligegyldigt. Men det, jeg prøver på i de situationer, det er virkelig sådan, først at give mig selv tid og plads til lige at kunne få lov til at rejse ud, fordi jeg tror virkelig på, at det er vigtigt, at man får lov til lige at rejse ud. Yeah.
det at kunne rejse ud for mig viser også, hvor meget det betyder for mig. Det har, der er altid sådan, hvad skal man sige, en pendant til alle de her ting, til følelserne. Når jeg så har rejst ud og begynder på at dømme på mig selv, om hvad fanden det er, jeg har gjort galt, og hvad jeg godt kunne have gjort bedre, og det er også fordi, jeg ikke har gjort sådan og sådan og sådan. Der er det begynder at blive lidt mere farligt, og jeg skal huske mig selv på, at jeg skal stoppe mig selv. Jeg giver mig selv en dag til at være på den måde. Og så beslutter jeg mig også for, at så stopper det her, fordi det er en eller anden form for selvmedlidenhed, man har over for sig selv, og det nægter jeg at have. Ja. Jeg kan godt være nederen over det. Jeg kan godt stadig være bitter, men jeg kan ikke bruge det til en skid. Jeg kan bruge det, hvis det er, jeg vender det om og bruger det på en positiv måde. Og vælger at sige sådan her, gå lidt den der fandelige voldsked, gå over i den grøft og være sådan her. Det kan kraftedeme ikke være rigtigt, undskyld mit sprog, men ja. Simpelthen ikke være rigtigt det her. Jeg ved, jeg er bedre end det her. Jeg ved, jeg kan gøre det bedre. Jeg ved, at jeg godt kan steppe op. Og når jeg når dertil, så gør jeg det som regel også. Men hvis jeg når den anden grøft, som hedder, det er også fordi, jeg ikke er god nok, og puha, jeg fortjener heller ikke det her, eller også fordi, jeg ikke har trænet godt nok, og så går det kun ned ad bakke derfra, og der tillader jeg mig simpelthen ikke at gå hen. Ja, selvfølgelig er jeg havnet der. Det er helt menneskeligt, at man havner i den grøft. Men der har jeg, gudskelov, nogle mennesker omkring mig, som kan hive mig op fra den her, og som kan hjælpe mig til at hive mig op. Og jeg er så bevidst om, når det er, at jeg går i den grøft. Jeg er fuldstændig bevidst om det. Og så kan det godt være, at det ikke er fedt at være der, men så er det okay, jeg kan lige tillade mig selv at være der lidt i noget tid, men så skal jeg også rykke mig. Og det er sådan en beslutning, man skal tage sit hjerte frem for sit hoved. At give sig selv lov. Ja, det giver sig selv god mening. Ja, at give sig selv lov at holde, men være kritisk omkring det, når man giver sig selv lov også. Lige præcis. Og så på en eller anden måde, så kan man sgu også være sådan, hvis man vælger sådan at se lidt i højere perspektiv, så kan man næsten også sådan lidt se sig selv udefra og være sådan, okay. Du kan blive så sur over sådan en der ting. Ja, altså sådan klar. En lille bitte ting, altså, fordi det er så lidt, som kan gøre en så pisse sur og skør oven i bolden. Ja. Og når man så også lige sådan sætter det i perspektiv, så kan man godt blive sådan lidt, ej okay, nu slapper vi lige af, søster. Nu kommer vi lige op på hjælpen igen. Det går nok alle sammen. Verden går sgu ikke under på grund af det her. Nej. Okay, jeg er tilbage. Yes. Okay, prøv at høre, Pernille. Vi har snakket om så mange fine ting, og du har sagt så mange enormt kloge ord. Jeg kan se, at hjerterne de har sådan troppet op hele vejen igennem vores snak. Det har været så dejligt at have dig med. Tak for det. Det har været mega fedt, og tak til alle jer, der har kigget med. Jeg håber, at jeg kunne få noget ud af det. Jamen prøv at høre, det er jeg sikker på, at de kan. Jeg vil også opfordre folk til at følge dig jo over på din Instagram. Det er nemt. Man skal bare søge på dit navn, og så følge din rejse. Også her, selvom OL jo er aflyst, men der er alt muligt, der er aflyst. Og Pernille, der er mange, der går og drømmer om nok en dag at stå et sted, hvor du står. Hvad går du og drømmer om? Jamen, jeg går lige nu faktisk og drømmer om, at tingene bliver lidt mere normale igen. Ja. Og så går jeg og drømmer om at kunne komme tilbage i min sport. Og jamen, jeg bruger lidt den her tid til igen at sætte mig ned og skabe mit eget univers og snappe lidt ud af reglerne. Så jeg glæder mig lidt til at kunne begynde at bruge nogle af de ting, som jeg går og tænker lige for tiden, at kunne, hvad skal man sige, omdanne den fra teori til praksis. Ja. Fuck, hvor sejt, man. Det er jo sådan noget, man kan bruge tiden på nu, og til alle jer, der har set med. Jeg håber, I kan bruge nogle af alle de her ting, vi har snakket om til et eller andet. Vi prøvede at holde det på et plan, hvor alle kunne være med. Hvis man vil vide mere om rejsen til OL og alt det, som Pernille har opnået, så findes der altså masser af gode artikler og interviews alle mulige steder på internettet. Det er ikke her, man får det, men det kan man bare søge på bagefter. Pernille, tak, fordi du tak var med. Tak for det. Og mange tak. Hyg dig i Frankrig. Jeg håber, vi kommer udenfor snart. Ja, og ha' det godt alle jer, der sidder derude og passer på jer selv og bliv hjemme. Ja. Altså, det er det bedste, vi kan gøre lige pt. Ja, det er nemlig så rigtigt. Alle sammen, bliv hjemme og send nogle hjerter, mens vi siger farvel. Ha' det godt, Pernille. Hyggeligt at snakke med dig. Jo, tak. Og i lige måde. Hej. I lige måde.